Alle de her folk har været fra forskellige lande, kulturer og religioner. De har været forskellige aldre og alt muligt forskelligt. Så vi har fundet alle forskellige perspektiver om, hvad de synes for at svare vores spørgsmål bedre. Kom med nærmere, så kan I se. Jeg hedder Peter Brückner. Jeg har arbejdet i 43 år i den danske udenrigstjeneste og har været i lande som Mexico, Belgien, USA, Sydafrika, Japan og Frankrig. Og en stor del af tiden også i Danmark. Vi blev opdraget under ganske autoritære forhold. Altså hvad far sagde og hvad mor sagde, det var det rigtige, fordi det var dem, der sagde det. Og det var også det, der forklarede, at vi fik et ungdomsoprør i 68. I think that for both of us, I think definitely the influence of religion on our children will be much less than what was not forced, but what was expected of us. The pressure I had would not be the same pressure on that. Hvor man ikke taler om højt. Vi taler meget frit på det, så og det er det. Så nu er I meget sådan, jeres forhold meget tættere, end det var, da du for eksempel var ung med dine børn? Ja. Jeg taler ikke med min mor og far om sådan nogle ting. Vi taler med vores børn om alt. Og hvad med forventninger? Havde dine forældre flere forventninger til dig, end du måske har til dine børn? Nej, jeg tror ikke. Jeg tror forventninger er sådan nogenlunde sammen, ikke? Min mor selvfølgelig ønskede det bedste for hendes egen børn, ikke? Altså, det gør vi også. Min mor ville have, at jeg ville være tandlæge, for eksempel, ikke? Men bare at give et eksempel, ikke? For at vise, at man ønsker sit børn opnå det bedste, ikke? Og blive, hvad de kan blive til, ikke? Vi har samme følelse. Vi selvfølgelig har. Men vi er meget mere realistisk, synes jeg. Baseret på mine egne erfaringer og min kones egne erfaringer, ikke? Hvad der fungerer og hvad ikke fungerer. Ja, vi er meget mere realistiske, synes jeg. Vi oplevede, at vi kunne se vores mor i hvert fald, fordi hun havde ikke formelt arbejdet. Hun var ikke beskæftiget, det blev hun langt senere. Men hun var altid hjemme, når vi kom hjem fra skole. Jeg kan se, at med vores børn, Camilla og Helena, når de opdrager deres børn, så er deres status en anden. De er selvstændigt erhvervende mødre sammen med deres fædre. For i dag skal man jo stort set være selverhvervende eller i hvert fald beskæftiget begge to for at kunne opretholde det, de oplever som en acceptabel levestandard. Hvor man på samme måde som i Danmark, men langt stærkere oplevede en kultur, hvor man måtte basere sig på en meget stram, et stramt hierarki i familien, for at genopbygge det japanske samfund, som jo var blevet totalt bombet sønder sammen efter 2. verdenskrig. Og så førte til, at du havde en familie med en far, der arbejdede stort set 24 timer i døgnet, som var i meget høj grad fraværende fra hjemmet, og som stort set var ukendt for børnene, og hvor vi oplevede et brydningspunkt
en brydningsperiode, da vi var der i slutningen af 90'erne, hvor den næste generation af japanere siger, vi vil simpelthen ikke, altså de børnene af den generation, de vil ikke finde sig i, at der ikke er nogen far i familien. Altså man simpelthen ikke ser faren, og derfor er de ikke parat til i den næste generation at tage de jobs, hvor arbejdsgiverne kræver den fulde opmærksomhed, den fulde tid fra de ansatte. Så i Japan tror jeg virkelig, der vil ske en sådan uformel revolution, og hvor vi vil se en ny generation af japanere, der ikke vil acceptere denne hierarkiske kultur, hvor vi har en faderfigur, der arbejder der sig selv, sønner og sammen, og så stort set ukendt af resten af familien. Men vil du To discuss things like that. We are very open about discussing religion. We do have discussions about religion, about the differences, but I don't have a problem if she does either. But out of respect sometimes, for example, if my parents come, she would not, out of respect for them, and eat in front of them. Det kan være alt. De lille detaljer til helt frem til store ting. Men det skal man gøre alligevel, når man skulle danne par, ikke? Og være gift, uanset hvor man kommer fra. Men kommer fra forskellige baggrunde, ikke? Det er selvfølgelig, man kan sige, det er måske nemmere, hvis begge to parter er dansk. Fordi de har en sådan fælles forståelse for mange ting, og går igennem den samme skolesystem og alt det. Jeg synes, det har været fantastisk, at vi begge to kommer med vidt forskellige oplevelser og baggrunde, og samtidig kan finde ud af det og være sammen. Men det kræver selvfølgelig et arbejde. Sex for eksempel. Sex education i skole og i danske kultur, det er meget frit, det er meget åbent. Folk taler om det, i helt unge alder, man siger det i skole, man taler offentligt, man læser det i avisen. Sådan i Australien det er sådan lidt gammeldags engelsk stil, hvor man taler ikke med sådan noget. Ikke? Den type ting oplever man tit et blandet forhold, hvor man er nødt til at snakke om det. Det gør vi igen. Nu bor vi i Danmark, vores børn er dansk. De er selvfølgelig begge to, men de er mere danske, vi bor her. Jeg synes, det vil være ikke så åndssvagt, men næsten forkert at opdrage dem, som vi bor i Australien. Det fungerer ikke. Så klart, det påvirker vores forhold med de kulturelle forskelle, vi har. Ikke? Hvad er nogle eksempler på, hvor I er kommet op og diskuterer på grund af jeres forskellige kulturer? Skole talte vi om i går. Som sagt, vi har 3 børn. Den yngste er 4. Han skal starte skole om 2 år nu. Hvor i Australien vil han starte nu. Nu er han 5. Det gør han i Australien, men starter med 5. Bare et enkelt punkt, men næsten hver dag har vi et eller andet, hvor det er sådan lidt forskelligt. Ikke? Problemer, men man har nogle mindre diskussioner på nogle forskellige punkter. Og vi skulle giftes for eksempel, ikke? Hvordan det skal foregå. Ikke? Skal den foregå på den her måde eller den her måde? Ikke? Det endte med, at vi faktisk valgte vores egen måde. Som en dejlig blanding af begge to. Ikke? Det var også lidt nemmere, fordi vi begge to havde været gift før. Og i det danske samfund, det har betydet en revolution i virkeligheden i det danske samfund, at kvinder har fået en medbestemmelse, som jo også har indebåret en uafhængighed, som har gjort, at hvis det var, at de oplevede et ægteskab som uacceptabelt, så var det ikke, som det var på mine forældres tid. Det var meget usædvanligt, man fik skilsmisse. I dag kan en kvinde sige, jeg føler ikke det her ægteskab, den her familie, det her, det går.
jeg søger skilsmisse. Det har vel nok betydet en virkelig provokation over for andre samfund, hvor man er vant til en mere paternalistisk samfundsstruktur, hvor det er faren, der har den afgørende rolle i familien. Det er ham, der tjener penge. Det er moren, der er hjemme. Og det er, tror jeg, mange af de sammenstød, vi ser mellem en islamisk kultur og en europæisk kultur, som den danske, som er mindre rodfæstet i en religion, at det har noget at gøre med magtforhold. Magtforhold inden for familien, hvor man i en islamisk kultur i dag ser det som en trussel, at kvinden kan være selvstændigt erhvervende. Hun kan selv bestemme sin egen skæbne. Hun er ikke undergivet længere farens afgørende rolle. See it, but definitely living in the countries and different cultures and different religions. Each of these countries have some are more Catholic, some are more Muslim, some are more mixed, some are more liberal, some are less liberal. It does influence you, and I think it's definitely influenced me in my thinking, my openness to people, my openness to religions and cultures, and willing to obviously move and learn about more cultures and religions as much as there are several reasons. Obviously, when you live in a country that is majority Muslim or majority Catholic, everybody around you, almost everybody, 90% or 95% of the population is doing the same thing. And if you are the same religion, of course, you follow the same rules, guidelines and stuff. So one, it's the cultural pressure. All your friends are going to pray to the mosque, for example, on a Friday. So you say, okay, everybody else is going, I should go as well. Your parents, your father is going, your brother is going, everybody's going, so you do it as well. You come to a country like Italy or Denmark, where it's not the majority religion, the small percentage of Muslims in those countries are not going to. Jo, altså i Japan, som i mange andre asiatiske kulturer, har du stadig en utrolig stor respekt, ikke bare fra, kan man sige, den unge over for den ældre forældre, men også over for den unge i forhold til lærer og for andre autoriteter, og det kan jo være udmærket, om man så må sige, for at få et samfund til at fungere. Til gengæld tror jeg, at den danske model nok er på længere sigt kan være mere kreativ, at den protest, som man næsten oplever at se børn udstyret med fra fødslen, at den er med til at skabe en bedre dialog mellem de forskellige generationer, mellem forældre og børn. At det bliver ikke mindre problematisk, fordi forældrene kan ikke længere nøjes med at sige, I skal gøre sådan og sådan, fordi vi siger det. De skal give simpelthen en fornuftig begrundelse for, hvorfor børnene skal gøre sådan.